Jeg har lige et spørgsmål til dig. Ja. Og mit spørgsmål er, ifølge Amnesty International, eller Amnesty Danmark, så er der 272 iranere, der er blevet deporteret til Iran. Og så vil jeg lige spørge, velvidende af, hvad der sker i Iran lige nu. Hvad har I tænkt jer at gøre ved det? Jeg kan ikke gå ind i konkrete personsager. Det har jeg ikke nogen forudsætning for. Vi har myndigheder, når det handler om det konkrete. Så hvis I får til Iran i det hele taget, så bakker vi jo virkelig op om alle de piger og kvinder. Hvordan? Jeg har ikke set noget. Jeg har ikke set nogen handling. Der er rigtig mange kvinder, der bliver slået ihjel. Jeg skal lige vise på de andre også. Mette, der er nogen her, der gerne vil have gruppebilleder. Det var svar på mig.